Jeg er taget ned til Hui Luang, floden, der ligger lige bag ved, hvor jeg bor, ude i byen Ban Nong Bua. Der er det, der hedder Dambun Samprao, Udon Thani, nødselig i Thailand. Dambun, det er jo subdistrikt, et subdistrikt af Udon Thani. Og herude, hvor jeg bor, der er det rent faktisk ikke ret mange år siden, at hele området her var regnskov. Og nogle af de ting, jeg samtidig går og filmer, ligesom den sø, der er midt i billedet her, jamen det er helt fra den tid, hvor det var regnskov, og vandet fra regntiden lavede sine egne kanaler igennem Udon Thani og ud til de laveste steder, og så til sidst lavede sine floder, fordi når det regner i Thailand, er der simpelthen så meget knald på vandet her, at det skal nok komme frem til de laveste steder. Og der er alt det her, som vi har i Ban Nong Bua, blevet formet fra den tid af. Det er faktisk ikke mere end 50-60 år siden, at man fældede skove, regnskove, for at lave plads til rismarker og lave madmarker, altså majs og roer og ja, i det hele taget bananplantager og mangoplantager. Alle de ting, vi kan gå og filme, der er blevet lavet fra den tid af. Det er ikke andet end de her 50 år siden, at der rent faktisk var regnskov her i Saren. Og det projekt, jeg er ved lige nu, jamen det er det udvidelse af floden her, Hui Luang. Huai, det betyder flod, og Luang, det betyder kongen. Kongefloden i Udon Thani er i dag et projekt, hvor man lægger de her, man kan se, man lægger de her kampesten på som belægning af kanten over, for at den ikke skal brase sammen. For der kommer simpelthen en strøm af vand her, så man er nødt til at beskytte kanterne. Hvis kanterne er sand eller jord, så vil de bare skylle væk, når vandet kommer. Vandet, jamen det kommer hen fra det område her, hvor vi kan se, at bare det regnede i går, så er den der Hui Luang om bagved. Man kan sige, bagved det vand, der er der, der går floden jo ind imod Udon Thani by. Og her, hvor jeg står, der går den så ud i floden her, og så går den nedad mod Sagunna Korn, og så går den videre rundt, og så til sidst ender den ude i Mekongfloden, den store flod, der går helt op fra Kina og helt ned til det sydlige Vietnam. Der er 4.900 km lang. Og der kan man sige, at det her det er en sideflod, en gren af Mekongfloden, med al dens vandopsamling på vejen. Der står jeg her i et af de felter, et af de områder, hvor der i hvert fald kommer en del vand hver eneste år, og det gør jo, at folk de bruger området her til at fiske i og til at finde føde i, og det gør også, at nogle gange, som man kan se i billedet, der er der en vanddør derovre. Det er jo det, man kalder en sluse. En sluse, der gør, at man i dag med den teknologi og med den viden, man har, jamen der kan man inddæmme vand på f.eks. en strækning på 5-10 km i floden her, så det ikke bare render ud. Jamen, så kan man til gengæld gemme vandet og bruge det til både til fiskeopdræt og suge op til landbrug, til markerne. Og på den måde, der kan man få udnyttet vandet fra den sidste regntid hver gang. Men lige nu her i dag, der kan vi se, at de har gang i at lægge et lag brosten på, eller kampesten og brosten, det er jo klipper ned fra Salabuli, fra det nordlige Bangkok. Der har man jo alle klipperne, og der har man de her pæne sten, som man bruger her til at beklæde kanten rundt, så sand og jord, det bliver der. Herover midt i billedet, der har vi den gamle bro, jeg samtidig har filmet, når jeg også har været ude at cykle. Og det er den, man kan gå over, og så går man over på det stykke, som lastbilen og gravmaskinen er på her. Og det er jo det, det hele lidt drejer sig om her. Hvis jeg nu stillede mig over på broen derovre og filmede nedad, jeg kan prøve lige at gå over og se, hvordan det ser ud derovre, om man kan se ned igennem, ved at jeg lige går lidt frem her. Ja, det kan man faktisk godt. Når jeg lige kommer lidt frem her.
Her kan man se, hvis man forestiller sig, vi går ned igennem området her, så kommer man ned. Prøv lige at zoome lidt ind her, så vi kan se ned igennem. Forbi. Du kan godt se, der er nogle sten over på venstre side herovre. Derovre midt i billedet ligger der nogle sten. Og de skal selvfølgelig beklæde de siger, der er der, og så går vandet over den der betonkant, og så bare fortsætter den bare nedad. Så kan man se nede i enden af billedet, da de lavede en midlertidig overgang til biler og lastbiler og gravmaskiner osv. Der kommer der så en bro, ligesom den betonbro, der er midt i billedet her. Og så kan man køre fra min landsby over til det nye universitet i Udon-Tarni. Det er det her Samplar Universitetet, som også er hele kundegrundlaget for restauranten Hua Hak Sen. Nu er de jo på ferie, de her studenter. De er også i coronakarantæne, men lige snart er hele listet op igen. Så vil vi fremadrettet kunne benytte os af den nye bro, der kommer her. Og så vil vi kunne køre her fra landsbyen, så bare direkte over her. Og så op ad en vej, der går lige over bag det hele her. Så er der ikke enten den halve strækning op til Hua Hak Sen hjemmefra. Og jeg bor et lækkert, lækkert område her i Udon-Tarni, og vi kan se, at solen står lige heroppe. Det er ved at være klar til solnedgang, her hvor jeg bor. Og det vil sige, at klokken er ved at være mellem 4 og 5 om eftermiddagen her lørdag. Et lille update her fra et af de projekter, de også laver i mit område af Thailand, for at gøre det bedre, for at gøre det mere brugbart. Og i det hele taget en rigtig lækker renovering og opbygning af noget af det, som er kanalsystemet her i Udon-Tarni. Tak fordi du kiggede med. På gensyn.